Sidder du og mangler billige og sikre FIFA coins? Ja! Så tjek fifacoinsalg.dk ud og brug rabatkoden QUACK for at få 5% rabat. Hej allesammen og velkommen til. Vi laver en pakåbning igen, fordi der er kommet nogle nye packs her i Happy Hour. Happy Hour. Og ja, James League er lige sluttet, og jeg tænkte, nu skal der bare ind og åbne pakker. Så ja, I så i starten, jeg har fået en ny sponsor, det så jeg også i forrige video, at jeg har fået en ny sponsor. Og det skal lige siges, det er ikke på grund af, at billige FIFA coins har gjort noget forkert overhovedet. Det er bare på grund af, at jeg fik et godt tilbud herfra. Så, ingen problemer der. Super. Skal vi komme i gang? Første pakke, så kom nu. Please. Og det er Bayor og Ibarbo. Wow. Ikke lige hvad jeg håbede på. Men så er det anden pakke. Adler. Song. Så er det næste pakke. Kom så. Vidal. Hvorfor får vi så nogle højt rated nogen? Som ikke går for en shit. Oh, Vidal, han er jo rimelig god. Jeg synes, de er egentlig sulten. To pakker endnu. Kom så. Ja. Aguero! Aguero! Vi fik Aguero! Shit, mit packlock, mand. Det har jo været sindssygt på det seneste her. Hvor meget går han for? Omkring de 100k. What, man? 100k? Aguero. Sidste pakke. Kom nu. Kom nu. Marquisio. Ja, vi fik altså en Aguero i den her pakkeåbning. Og ja, man kan jo sige, at de sidste tre pakkeåbnings her, de har været rimelig gode. 2 timer til seasons, og så også lige Aguero her. Så ja, 120 likes for en ny pakkeåbning, og det, og I ser, om vi har noget mere packlock næste gang. Ja, vi ses.